fordi I ikke har prøvet at lave det her hop endnu, og gøre det lige her bagved. Fordi der er lavere, og der er ikke så meget at hænge fast i. Vigtigt er, at vi ikke står og prøver at trække os op, for det kan vi ikke. Men at vi kommer op i overfladen, det er jo nogle kraftige ben, og kommer herop og vinder balance. Det her det er ikke det dummeste sted at være. Vi har hjertet-lungeregionen ude af vandet, og vi kan ringe efter hjælp. Men det er ikke helt godt til at bestå IPP-kurset, så vi skal ned i båden. Og den er så fuld af vand, så den har ikke verdens bedste balance. Hele tiden have et støttepunkt ude på paddeflåten, og så begynde at vende. Og når man fjerner den ene fod, skal den anden være der, og når man fjerner den anden fod, skal der være en hånd. Og nu kommer det kritiske punkt. Jeg skal vende mig om, og jeg skal undgå, at vægten herude får mig til at vippe. Så det er virkelig vigtigt, at man holder pres på puden og det her skift. Sådan der. Nu er jeg oppe i kajakken. Jeg har rigtig meget vand i. Og jeg beholder min pagaj og min paddlefloat foran, sådan at jeg lige kan genfinde balancen, hvis det er nødvendigt. Jeg sætter mit spraydæk på,